Godmorgen, Marcelsborg. Så i dag der skal vi ud og sige hej til alle de nominerede piger, der er til årets første gear. Og vi starter ud med Anne-Sophie. Og let's get to it. Okay, så nu der leder vi efter Anne-Sophies hus, fordi hende skal vi overraske nu. Så kom nu med, lad os se om vi kan finde det. De ligner i hvert fald ikke nogen, der vil have udbydende gæster. Jamen, jeg tror ikke det der. Det kan ikke være det her. Man kan se, at jeg ved Neptun-dej, som er lidt der, og give en kig forbi. Postkassen, hvad siger det? Hyldgaard. Okay, det må være hende. Lad os gå op og banke på og se om hun er hjemme. Tillykke! Er Anne-Sophie hjemme? Ja. Kan vi få hende ud? Hej. Hej så. Skal vi lige snakke? Tillykke! Du er nomineret til årets første gear. Hvordan har du det med det? Fantastisk. Har du nogen, du gerne vil takke? Nej. Tak til... Er det jer, der har... Nej, det er en beslutning af mange mennesker. Men ja. Fedt! Hej mor, godt at møde dig. Jamen tillykke, det er et par sidste ord. Vi ses på scenen på fredag. Ikke i morgen, men næste fredag. Har du et par sidste ord? Tak for det. Selv tak. God dag til jer. Sofie hjemme? Ja. Sofie? Kom hjem. Sofie? Kom lige herover. Du er nomineret! Tillykke! Du er nomineret til... Tillykke til... Du er nomineret til årets første gear. Er der noget at sige? Nej. Tak, tror jeg. Ja. Hvem vil du gerne takke? Hvem vil du gerne takke? Det ved jeg ikke. Ja, det ved det ikke. Os? Ja. Ikke dine forældre? Det ved jeg ikke. Nej. Nej. Jo, det ved jeg. Så vi har bare set dig næste fredag og på scenen. Okay, ja. Super. Ja. Tak for det. Ses. Vi ses. Så vi har lige fået et hint om, at Carla, hun bor her, så vi går bare ind. Jeg tænker lige, at vi tjekker postkassen for at være sikker på, at vi går rigtigt. Og der står simpelthen der, Carla, 27A, så vi går bare ind til 27A. Jeg finder 27A. Hej, er Carla her? Prøv, kan vi lige låne Carla til et interview hurtigt? Pisse fedt. Ja. Det er bare lige 5 minutter. Vi går bare lige med herned. Vi går bare lige ind. Tillykke! Du er nomineret som årets første gear. Hvordan har... Vi går lige ind. Hvordan har du med det? Det ved jeg ikke. Hvordan har du med det? Fint, tror jeg. Hvis du skulle beskrive dig selv med et ord, hvad vil du så beskrive dig selv med?
Ej, det ved jeg ikke lige. Du ved det ikke lige nu. Nej, men ved du hvad, vi regner med at se dig næste fredag til morgensamling. Op på scenen. Ja. Pissefedt. Så ses vi bare der. Ja, okay. Tak for det. Hvordan får I det til at køre nu? Jeg så lige stille op. Nu skal du huske at ned igen nu, når... Nå, sådan. Ja, Wow. Jamen, det er da ret så sjovt. Men så bliver jeg lidt forvirret med speed eller bremse. Shit. Nej. Oh god. Først skal vi til Tyskland, hvor Anders og Dorte endelig er kommet frem, så de kan få handlet til festen. Står der parkeringsplads nogen steder her? Nej, det gør der ikke. Til siden, du. Se her, det er... Må jeg se, der er 30 for 18 kroner. Hvor mange skal du bruge? Hvad fanden laver du, mand? Det er anden gang, du kommer herned i Irma for at stå og glo på min røv. Kæft, hvor er du klam, mand. Må jeg forsætte mig? Hvad fanden er det? Hold kæft, hvor er du klam, mand. Du står der ikke og kommer i bukserne hernede. Nej, det er først en gammel lydløb. Hvad sker der, Kasper? Vågn op! Nu er der over voldtægt, og folk skriger over, og folk siger jo alt muligt pis. Du har da ikke voldtaget nogen, har du? Jeg har ikke voldtaget nogen, men det er der nogen, der siger nu, og nu skal I bare væk. Det er jo for vildt. Altså, det er jo for vildt. Altså, så og jeg sugede bare. Det var bare sådan, man kunne bare høre, de råbte og skreg, og man var bare sådan, ja, mere af det, og jeg levede højt på det. Og så var det, og jeg var bare så klar, jeg var sådan, ja, så var det bare sådan, nu er det min tur, frem. Og så var det bare sådan, men jeg elskede det. Det var tæt på. Vi kiggede så sådan, holy moly, de kommer hurtigt. Hej venner! I dag skal vi ud og nominere Drengene til årets første gear. og det bliver mega fedt, så stay tuned! Nu står vi foran den nomineredes hus, og nu tænker jeg, at bare vi går derind og nominerer ham. Er vi klar eller hvad? Vi er så klar. Vi er mega klar, vi glæder os virkelig meget. Right foot creep, Hej så, vi kommer fra Marselisborg af. Okay. Har du en søn hjemme, der går i første G? Ja. Ja? Må vi snakke med ham hurtigt? Ja, jeg gælder ham lige. Fedt, mand. Tak. August! Sorry til dig. Goddag. Velkommen. Sorry, vi lige kommer og bryder ind. Eller ja, presser på. Nå, det er godt at høre. Du bliver simpelthen nødt til at gå ned, for han kan ikke høre noget der. Hej August. Tillykke! Kan du gætte, hvad du er nomineret til? Ej, det... Kommer du ikke lige til højtaleren? Jo, selvfølgelig. Det kan jeg sgu ikke. Hvad tror du, hvis du skal gætte? Jeg ved det sgu ikke helt. Har du slet ikke noget gæt? Nej. Du er simpelthen nomineret til årets førstegær. Nå, for fanden. Hvordan har du det med det? Det er jeg sgu glad for. Ja. Tak for det. Er der nogen, du gerne vil takke? Nogle specielle mennesker? Din far står for eksempel bag dig, og din Gerne mor. tak min far. Ja. Min mor. Hvordan har du det med det? Godt. Det er da... godt. Det er da glad for. Jeg er nomineret til det. Ej, fedt. Du er klar til at gå op på scenen på fredag. Ja, jo, det er vel. Så skal du dyste mod nogle af dine andre venner fra første GA. Hvem der vinder titlen som årets første GA. Det glæder mig til. Spændende. Mega fedt, vi glæder os også til at se dig. Fedt, mand.
Nu er vi kommet til næste søde dreng fra 1. G, så nu glæder vi os rigtig meget til at møde ham. Og vi har hørt, at han bor lige herovre. Så nu skal vi se. Skal I finde? Kok til efternavn. Yes. 1. etage til højre. Hej. Har du en søn, der går i 1. G på Marselisborg? Har du en søn, der går i 1. G? Ja. Ja? Det har vi Victor. Ja, det er noget på Marselisborg. Marselisborg? Ja. Kan du kalde ham? Må vi snakke med ham? Er han her? Han er ikke hjemme, tror jeg ikke. Han er ikke hjemme. Han går træning. Vores 1. G'er er ikke hjemme, så nu tager vi simpelthen til Lysing for at finde ham. Så lad os se. Nu står vi på Lysing, fordi vi prøver at finde Victor. Ja, Victor Kok. Hvor han er. Så nu går vi op, og så surpriser vi ham, og håber, at vi gerne må skyde med konfettiorør. Yes. Er Victor Kok her? Han er ikke her, vi er. Nej, så går vi videre. Ja, så Victor er ikke på nogen af fodboldbanerne, som hans forældre har sagt. Så spørgsmålet er bare, hvad fanden laver Victor egentlig? Ja, Og hvorfor fuck har han lov for sine forældre? Nu er vi ved næste dreng, og det har taget os lidt tid at finde ud af, hvor han er. Men vi har fået simpelthen et fif om, at han skulle være i Netto her ved Kridthøj. Så nu går vi ind og ser, om vi kan finde ham. Konfettiorør herinde. Please, vi skal nok hjælpe med at rydde det op. Jeg har lige ryddet op. Jamen, vi lover, vi hjælper med at... Har du Sjælsborg? Hej. Yes, yes, yes. Bruh. Skal vi gøre det her, eller hvad? Bruh. Tillykke! Nå, hvad tror du er nomineret til? Det ved jeg ikke. Er jeg nomineret? Ja, hvad er du nomineret til? Gæt. Det ved jeg ikke. Årets flotteste fyr. Årets flotteste fyr? Nej, han kan ikke gå væk. Kom. Ja, nej. Du er simpelthen nomineret til årets 1. G'er. Hvad tænker du? Tusind tak. Det sætter jeg stor pris på. Ja, jeg har Hej igen. Nu har vi simpelthen lige spottet vores 3. nomineret, så vi skynder os lige at løbe efter ham. Kom. Må vi lige snakke med dig hurtigt? Tillykke! Hvad er det, vi snakker med? Victor. Victor. Kan du gætte, at du er blevet nomineret til det? Nej. Prøv at gætte. Jeg ved det ikke. Er du helt bange for den? Du er blevet nomineret til årets 1. G'er. Okay, tak for det. Hvordan har du det med det? Det er jeg meget glad for. Ja. Så er vi klar. Er du klar til at komme op på scenen på fredag? Ja. Det er jeg. Fedt, mand. Vi glæder os til at se dig. Tak. God aften.